Ej, men hvorfor er vi altid... Så jeg har noget over her. Minutter. Ja. Fucking noob. Det lille babs. Det lille babs. Det lille... Prøv at se, hvor lang tid den er om at lade den gun her. Den skal jeg aldrig nogensinde bruge. Hold da kæft. Det er jo ligesom en Magnum, mand. What the fuck? Ja, der skyder jeg ved ikke, hvor hårdt, mand. Det er du... Ja, 98, tak. Jeg lopper kar 98. Lopper den reelt. Du kan da godt lide at ligge os. Men du fik lige skalle. Ej, det gjorde jeg i hvert fald ikke på min skærm. Du kan godt se, at jeg ramte dig i hovedet nu, ikke? Fjern dit ansigt. Nej. Tak. Det tror jeg på. Altså. Okay. Kommer South. Og det bliver bilkasse, ikke? Det bliver bil. Jeg vil sikkert marke normalt, fordi jeg ved lige præcis, hvor det er. Jeg har flottet 100 gange. Krimors, hvor fanden er det henne? Hvor ser du det? Der er jeg faktisk en... Det eddermame med Shindy har været der noget. Prøv at være der en gang måske. Ja, hvis jeg overhovedet har været der, det kan jeg faktisk ikke huske. Der er nogle steder, få steder på mappen, jeg ikke har været. Kan du overhovedet se nogen? Ja, der er nogen her oppe over os. Så bare tryk til den ene side, så kommer hurtigt ned, ser du? Ja, lidt.
Kom nu ned for helvede. Se om der er noget her. No. Hold nu op med at gå ud af den igen her. Okay. Go. Kør til et sted, hvor du vil hen. Pas på her, hvad du? Kør lige akkurat et sted, hvor der bare ligger masser af våben. Der er en af de steder i spillet, hvor der ligger mest våben. Så pas på med at køre rundt her. Hvad skal jeg så? Med hvem? Hvem er det? Fucking jyder, mand. Hvor kender du alle de jyder fra? Det var perverst, mand. Og hvad? Okay. Så kør på vejen. Det er der. Og den er ude for cirklen, så du skal skynde dig. Okay. Ej, vi kunne godt have taget Georgia Bull, det havde været hurtigere. Meget hurtigere. Nej, det er selvfølgelig ikke noget. Der er en motorcykel. Dejlig motorcykel. Jeg kan godt lide motorcykler, jeg har aldrig crashet motorcykel nu. Jeg crashede et andet, så kan jeg gemme, men... Det der et hus, der er rigtig nice, ambush-sted. Jo, jeg har været herfra. Hernede af også. Faktisk det ene første gang, jeg derude, det var for det her, jeg kørte forbi her. Fucking ambushes. Ja. Motherfuck. Altså her der er sådan nogenlunde skov. Jeg vil ikke kalde det skov, fordi der er alt for åbent til at være en skov, men... Her der er nogenlunde skov. Det lander aldrig hernede. Så sjældent. Jeg har haft det en gang. Ja, jeg har kun haft den en gang, hvor jeg var med dig. Jeg har aldrig set det hernede ellers. Men det er ikke helt random, for jeg har heller aldrig set det lande kladask midt i vand. Nogle gange lige ved siden af, men jeg har aldrig set det lande midt i vand. Jamen det er lige præcis derfor kan det heller ikke være helt random, hvor den er henne. Det tror jeg ikke på. Ej, der er sgu ikke noget mark. Det står ude åbent, det kan vi sgu da ikke. Ja, det er godt. Der ligger der her. Den første jeg render i, det er en skar. Med 2 gange skov. Ja. Og der er en skar. Det er det. Husk at gemme attachment sensor. Burde ikke være noget problem at finde. Der ligger extended mag. Der er motorcykel hjemme. Hvor er jeg glad nu. Jeg har stadig ikke fundet nogen fucking backpacks igen, mand. Fucking backpacks. Der ligger 2 microhuses her, hvis du vil have dem. Jeg ved, du gerne vil have dem, Rammer. Jeg ved det. Jamen, du finder ikke lige om lidt. Du er... Jamen, se hvad jeg siger. De burde give dig en golden AK, bare fordi du finder dem altid. Altså, de burde kraftedeme med lave en speciel AK-version. Hold da kæft, mand. Men vi har ikke så lang tid. Fuck jeg. Men se, lige snart du finder en backpack, så søg lige til, for jeg skal bruge en. Jeg render ikke rundt uden en backpack. Det gør jeg altså ikke. Der sætter jeg sgu grænsen med mig. For hvad jeg vil stå model til. Det har jeg godt nok ikke prøvet endnu, og der render rundt uden backpack. Der var en backpack. Det bliver ikke.
Det bliver ikke den her gang, ja. Det er ikke noget lort. Har du fundet nogle 5 skud? Jeg synes, jeg havde mere end 1 magasin. Jeg har åbenbart ikke samlet dem op, så. Jeg har kun 1 magasin. That's all I have. Og alt det her lort er lootet. Vi har kun 3 sekunder. Jeg kan ikke se, om du har lootet her, mand. For nogle af dørene er jo. Nå, så er det ikke. Der er en M16. Så smider jeg lige med den, lige snart finder noget andet. Du skal bruge 762 skud, ikke? Jeg skal bruge level 2 backpack, lige snart du finder en med mig. Ja. Jeg tror, det bliver level 1 backpack run det her. Jeg kan ikke finde nogen. Jeg kommer med. Jeg har kun 1 mag med mig. Nej, jeg har 3 mag med. De er ikke bag mig, det tror du ikke, vel? Ja, jo, det var de. Ej, for helvede, mand. Fuck, jeg vidste bare, mand. Jeg er død nu. Jeg er død nu. Fucking lille camper. Jeg er død, så det jeg så med. Ja, han kommer, jeg kan høre ham. Det er ikke dig. Han er her lige om lidt. Han er syg OP. Er han fedt? Fuck, der er svært. Han kommer her. Ej, så er det lige meget for mig op. Før du looter noget som helst. Jeg sidder slet. Jeg skulle bare lige ind bag vinden, så jeg ikke bliver nakket. Han er en newbie, der kommer løbende forbi. Du kender mit held. Ham der, han havde det sygeste shotgun. Hvad sker der for det, altså? Jeg looter herovre. Jeg skal bruge first aid, hvis der er et. Jeg har ingen. Jeg har slet ikke noget. Der er suppressor til AK her. Der var nogen level 2 backpacks. Der er slet ikke nogen first aid, mand. Fuck. Har du first aid? Nu må vi finde noget mere. Ja, så lige. Hold kæft, det var 2 gange, han nakkede mig ned til ingenting. Med den fucking shotgun. 1 skud, så lå. Hvorfor gider den ikke loot? Eller heal? Det gider den ikke. Den bruger jeg bare ikke noget. Heller ikke bandages. Så er der rimelig fucked. Nu er der i hvert fald helt fucked, så. Vi skal have en bil nu, ellers så dør jeg. Jeg dør. Det kan vi lige sagt spille for der. Kommer bare ind en gang inden for den blå cirkel, så ligger der. Kør. Han er lige bag os. Jeg skal kun blive ramt en gang anden. Så det ikke. 2 gange. Så ligger der. Måske lige overdrevet. Ikke noget med at køre galt nu. Hold kæft, mand. Den motherfucker med den shotgun. Nu prøver jeg lige at heal før vi et eller andet sted her, lige snart vi kommer ind. Så chance med hvad? Hvad? Vi vil godt lige have lootet de bygninger, de var ikke lootet. De er ikke indenfor. Okay, jeg healer. Nej, den vil ikke heal. Hvad sker der for det? Jeg kan ikke engang bruge energy drink, jeg kan slet ikke bruge noget. Nu. Ja, spørg mig, hvad man gør ved det, for ellers så er der sgu et problem. Ja, men hvad fanden? Og nu kunne jeg. Hold da kæft, et buggy spil, mand. Fix jeres lort.
Hold. Jamen, det er sgu da bokke i helvede, mand. Og nu gider vi ikke høre det der early access lort mere. Det er stadig early access. Hold kæft med det early access. Det gider vi ikke høre på. Go, River. Hold kæft, mand. Den shotgun fucker, mand. Han kompensator til SMD. Det kan jeg ikke huske. Tog du den suppressor, jeg gav dig? Når det er der skal skyde. Piu, piu. Har der lootet her? Ikke set skyd, når der kører rundt. Ja. Ja, bare husk, vi har kun et par minutter. Jeg tjekker de her bygninger, hvide bygninger herovre. Det er bare sådan. Jeg hører skud her et eller andet sted. Lidt længere væk. Der var ikke noget derinde. Nej, jeg har. Eller hvad er min smadre? Nej, den ikke. Der var first thing. Jeg mangler bare... skal du bruge level 2 backpack? Jeg mangler en vest til gengæld. Det har jeg ikke. Det er også derfor, jeg døde så hurtigt. Det er jo klart, at jeg dør så hurtigt så. Jeg havde ikke nogen vest. Jeg kan godt forstå, at jeg dør på næsten et skud. Ja. Ja. Altså i virkeligheden, hvis du står tæt på, så er det ikke særlig overdrevet, vil jeg sige. Men det er et spil, som er baseret, jamen det er stadig baseret på sådan ikke helt realisme. Så vil det være, så nej, det er det ikke helt, men så der er jo hvad der hedder, bullet drop og sådan nogle ting, så de går lidt efter det i hvert fald. Og hold breath, det gør man ikke mindre, det er bare lidt i hvert fald. Jeg mangler en vest, lige snart du finder level 1, jeg skal ikke rende rundt uden vest. Ja, der var godt nok ikke noget i den lortebygning her. Jeg kan ikke huske. Har du lootet de 2 røde bygninger herovre? Lukker du døre? Der kommer sådan lige om lidt. Jeg har 1. Nej, jeg har 2. Jeg mangler skud, det her. Jeg vil gerne have en pump action, hvis du finder en. Hvad er det? Ja, jeg skal have et andet våben. Jeg har kun en, der bruger det samme skud. Det gider jeg helst ikke her. Og et extended mag til skar, må du meget gerne, hvis du finder et. Og lyddæmper der et eller andet kompensator. Er der åben der? Så har jeg ikke været den. Hvis der er åben der. Jeg åbner, lukker alt, eller hvad det hedder, åben. Lad dem stå. Ja, det er det. Godt til mig. Hvad fanden har du lootet herhen? Ja, du har lootet det hele herhen, kan jeg se. Har du været oppe i den her garage ting heroppe? Har du været heroppe? Kæft, du loot, Honke, hvis du har været her. Det har du kraftedeme. Ja. Ja, jeg kunne godt tænke mig våben mere. Jeg er ikke så vild med kun at have et våben. Den her... Det er jeg i gang. Jeg fik 2 gange skub i det mindste, for der er altså noget. Jeg har ikke nok skud, så det hjælper ikke så meget. Okay, jeg har 2 mag, det går nok. Ja. Jeg vil gerne vi skal loot, for jeg skal have en vest. Jeg går ikke i slutfinalen uden bare lave et vest minimum. Det tør jeg sgu ikke der. Så ligger der. Det gør vi. Okay, jeg looter herinde så.
Der er nogen, der har været her, tror jeg. Ja, der er nogen, der har været her. Der er en gascan. Skal vi bruge det? Tjekker lige herovre. De har ikke lootet alt sammen. Her der er en autoshotgun. Det tager jeg sgu lige i stedet for en M16. Okay, det tog du. Skal du bruge nogle sites? Okay, jeg kommer. Ja, det er bedre end ingenting. Nej, bare blive ved med at gå efter noget loot. Vil jeg sige. Det er risky, men... de lootede, jeg ved ikke helt, om der har været nogen, fordi de har ikke lootet sidste hus der. Jeg kan ikke sige det helt 100%, for der er nogle døre, der kan godt være åbne her i den her tank. Det må være svaret. Nå, hvor kommer den hen? Det kan du skulle sige sig selv, det er næsten altid lootet her, man. Vi skal ikke sidde her i det her område i hvert fald. Lige her. Ej, det kommer vi til endnu, ikke? Du vil sidde midten af det hele? Crazy, brother. Fucking crazy. Kom, hvis vi overhovedet når derhen. Ja, fordi for det første, så ligger der er helt sikkert folk i Pochinki. Jeg kan garantere dig 200% der er folk derhen, og det kører du lige forbi. Okay? Det håber jeg sgu ikke. Men bare du kører sådan til højre, der er åben mark derude, der kan I se dig. Det finder du af nu. Ja. It's open killing field. De er lige herovre. Du skal ikke køre til højre. Du skal ikke køre til højre. Og så kører du til højre. De er lige herovre i bygningen. Og den hvide der, den lille runde, den runde bygning. Du er lige kommet. Du render lige forbi den runde bygning der. Den hvide runde bygning, den der hvor... Nej, men der sad de. For fuck's sake, hvad med mig? Jamen, det var kun fordi, de var i gang med at nakke noget andet, ellers er det da bare nakker på os. Det er bare mere hen og forstand. Hvad laver du? Hvad tror du laver? Det kan jeg kraftedeme se, mand. Der sidder nogen, det tror jeg. Det hvide her. Der sidder nogen her, det er jeg helt sikker på. Jeg tjekker her. Så er sikkert oppe på taget, de fucking små nu. Tjekker, er de ikke så i et lille rum herovre? Jeg tjekker taget. Tjekker de sidder sikkert deroppe i den højeste bygning. Folk, nybis går altid efter den højeste bygning. De er så predictable. Kan du bare se her, så er der en newbie, der sidder her. Jeg kan ikke se nogen. Det her er der også en åben trappe. Nej, det er det ikke engang. Det er en dør. Ved du, hvor jeg sidder henne? Her. Yep. Så siger vi farvel. Kom hen. Jeg ved ikke, om jeg skal bruge shotgun, eller hvad fanden jeg skal bruge. Og jeg bare skal bruge min... det kommer lidt an på det. Sådan... Fuck it, jeg bruger min shotgun. Så må det gå, som det må gå. Og hvis de æder 5 skud, ikke? Og det har jeg været udfordret nogen, der gør før, så er jeg fucked. Hvad har du egentlig? Ja, så skal du ikke bruge vej. Du skal ikke bruge M16 herinde i hvert fald. Ikke er klar på. Ja. Har jeg nogen overhovedet? Det har jeg faktisk. 15. Du æder med krævende, hva'? Hvad fanden er der for noget, mand?
Nå, hvor vi er stadig igen. Det kommer til at være nice det her, tror jeg. Det bliver ude åbnet, eller nede på Shinki, eller noget sted dernede, tror jeg. Ja. Skal du ikke snart være vegetar? Jeg hører et eller andet. Det lyder som footsteps, eller skud langt væk. Meget, meget langt væk. Det kunne også være en, der lister. Pas på. Jeg er klar. Jeg skal lige se. Men kan du se her, hvilken vej døren kommer til at vende, hvis de åbner den? Så det vil sige, så vil jeg blokke det, hvis jeg sidder her. Ja, det vil den. Fuck. Jeg sidder ikke særlig godt. Jeg hører et eller andet. Ja, så de kommer til at kunne dække for døren. Så du skal ikke skyde dem, før de kommer ind for døren, fordi så kan jeg... Nej, det er bare mere, fordi hvis du skyder dem lige når... Altså, lige sådan, så kan jeg ikke skyde dem her foran dem. Det er bare mere det. Okay. Nu starter popcornmaskinen lige lidt. På 16 tilbage? Ja, jeg tror ikke, jeg har set 16. Det er ikke mange gange i hvert fald, i sådan en stor cirkel her. Det bliver godt. Ja, den kommer. Ej, vi skulle sidde herovre. Lige her. Oh my god, der bliver det perfekt at sidde, tror jeg. Det gør det faktisk ikke engang. Det kunne faktisk blive bedre over os. Det ser vi. Det ser vi. Eller lige her. Her, der bliver det i hvert fald godt at sidde. Det er helt sikkert. Jeg tror. Eller der også, lige ved siden af os. Okay, hvis den ikke kommer over til os, ikke? Jeg tror, den kommer her omkring. Så løber vi derhen. Der skal nok være nogen, der sidder der. Der hørte jeg Anders. Der er en, der har en M24, mand. Pisse. Godt, det er noget lort. Jo. Jeg hører den. Der kommer en bil. Be ready. Be fucking ready. Der har lige været en bil, hvor den stoppede her. Vær klar. Lad mig snakke, fordi ellers skal jeg køre dem. Kom op. De kommer. Nej, jeg kan høre noget nu. Be ready. Jeg hører lige footsteps. De er ud igen. Jeg er helt sikker footsteps. Jeg ved bare ikke, om de gik ud igen. Det går, hvis de siger, at døren er lukket.
Der er skud lige her ved siden af. Ja, det er lige her, det er... Ja, men så lyder det heller ikke. Ja, du overdriver, mand. Hold kæft, du griner. Ja, det kommer til at være der, må jeg sige. Ja, vi skal derhen med mig. We got around. Der er nogen lige ude foran, det er bare lige så lyder. De er heroppe ved bjerget. Ja. Det håber jeg kraft. Det ved jeg ikke. Er der ikke? Vi er så fucked her. Vi er så fucked her, det er du godt klar, ikke? Er der herovre et eller andet sted? Over ved husene, tror jeg. Fucking svensk, kom herud. Fight like a man. Jeg sidder så dårligt, så du ikke tror på det, vel? Nej. Det er fordi det er en van. Man kan ikke se det. Ja, jeg prøver at løbe væk fra dig, vel? Det er sgu svært. Ej, jeg sidder af helveste. Jeg sidder rigtig lortet sted her. Jeg kan godt se dem. Der er 2. Ja, bang, der er 2 af dem. Jeg håber ikke, de kommer herovre. Please lad mig sige, de kommer her. Der er kun 5 tilbage med mig. Okay, jeg ved i hvert fald, der er nogen Southwest, Trevor. Jeg har ikke set nogen den her vej fra endnu, så er jeg fucked, så dør jeg i hvert fald. Jeg har ikke set nogen den vej fra endnu. Jeg ved da... Det er herovre et eller andet sted med vejen. Det er vest herovre fra. Ham med sniperen sad, fordi han skød mig. Pop 2 energidrikke. Nice, Trevor. Pas nu på med at dø, ikke? Ja, han er herovre et eller andet sted. Jeg kan høre ham. Det er ham med sniperen, er det ikke? Ja, jeg sidder her bag bilen. Han er! Nice, Trevor. Ej, for jeg vidste, han var derovre. Jeg kunne bare høre, jeg sad bare bag den bil der. Hvor fik han bare flade der. Lille sniper, tror jeg rigtigt, han skulle vinde, hva'? Fuck det gider jeg sgu ikke. Ja, det kan godt være.